Denne film er optaget i vores have på Bagnehøjvej i Lømpe i forbindelse med Tinas 44 års fødselsdag i 2005. Hun får besøg af sine kollegaer fra den kommunale dagpleje i Lømpe. Marius, vil du bede om et stykke brød? Tag noget, Lille. Ja, tak. Hvad, vil du bede om et stykke brød? Ja, så høj, hvis selv betjener jeg. Værsgo. Ja. Og det er... Jamen, hvad skal jeg så sætte din? Jeg har ikke sådan en. Jeg har ikke sådan en. Jeg ved ikke, hvem der er dine børn. Jamen, der sidder en derovre. Hvad er det her? Hvad er det? Vi har stående, Filippino.